han lade være med det. Ja, så på den anden side. Ja, mig. Tag den så, Basse. Tag den så. Jeg får tage bolden. Tag bolden. Ja, vi gør nogle gode. Søde videoer og sådan noget. Jeg kan ikke få fat i den. Det ser ud som om Christian han sidder og skider der midt ude på vejen. Men han prøver på at holde hans slåsejs mellem hans ben. Ja. Prøv at